Ida Lærke, Malone, ja. Malone, ja. Ida Lærke, I har lige vundet MGP. Prøv lige at forklare, hvad der foregår op i hovedet på jer lige nu. Jeg kan ikke forklare det. Det er sygt. Det er super, super fedt. I forhold til de vilde ting, I ellers har oplevet i jeres relativt korte liv indtil videre, hvor vildt er det så at vinde MGP? Det er bare for vildt. Det er så vildt. Jeg kan ikke beskrive det. Hvordan skal det her så fejres? I har været på hele dagen. Hvad skal der ske? Totalt fed afterparty, hvor alle bare skal have en fest. Ja, det var så fedt. Det var virkelig fedt. Tillykke med det. Tak til alle, der har stemt på os. Virkelig, vi elsker jer virkelig. Vi er så glade for det. Altså, det er så taknemmelige. Vi er så taknemmelige for det. Det betyder virkelig meget for os. Det betyder virkelig, virkelig meget. Tillykke. Thank you.